Carsten V. Jensen, der kaster langt. Nu Tobiasen til værs. Og så lidt tøven, det er Michael Johansen og Christian Lønstrup og scoring for FC København efter 12 minutter. Det er jo selvfølgelig en speciel kamp, fordi det skal afgøres på den dag. Du går ind i nogle specielle rammer. Jeg kan ikke huske, hvor mange der var på lægterne. Jeg husker det som om, at der var en god stemning. Det var klubbens første pokaltriumf. Det betød selvfølgelig noget, og det betød noget for os spillere. Det var altid en fest at spille den her pokalfinale. Så at vi på den måde var i stand til at udspille AB og få titlen hjem, det er selvfølgelig en super god ting. Ikke en AB'er rører bolden på noget tidspunkt. Jeg tror, den er over 12-14 stationer. Vi var kæmpe favoritter, og efter at have brugt en halvlejs tid til at nedbryde AB, så folder vi os ud i anden halvleg, og rigtig, rigtig mange ting lykkes. Og det ender med den her kæmpe sejr her. Det kan lyde lidt paradoxalt, men måske lidt for tæt på mål for Lars Højer, det der. Lad os se, Lars Højer. Ja, ja! Og det gjorde han jo altså. Denne gang ikke med bristen, som han ellers normalt plejer at sparke den med. Et frisparksmål, hvor jeg faktisk havde held til at finde deres keeper lidt. Det lyder lidt mærkeligt, det er jo normalt noget, man gør på et straffespark, men jeg fik ham til at tage et skridt i den forkerte retning og sende så et indersidespark ind over i den anden side. Og så får Lars Højer chancen med Libak, og han løfter den i kassen til 4-0. Lars Højer, dobbeltmålscorer. Så to gode mål, og ellers en rigtig god kamp, hvor der er rigtig, rigtig mange ting, der lykkes for os. De to røde var i hopla og diskede op med en masse lækkerier, da der blev plads til det i anden halvleg. Så en super god dag. Michael Johansen, og det er godt det der, og netop sammenspillet mellem Martin og Michael Johansen sætter punktum for denne pokalfinale og for ydmygelsen af AB 5-0. Pokalfinalen betød utrolig meget for klubben på det tidspunkt. Det var den første, og det måden den blev vundet på. Og så ligesom det, at vi kunne sætte et hak og sige, så var den her titel også kommet i hus. Det betød selvfølgelig også noget. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.